taler jo om 1965, og da vi kommer op med den første helikopter, og jeg er det, der hedder operationschef i Grønlandsfly, som det også hed dengang. Vi kommer jo op efter 6-7 dages flyvning, altså fra Sikorsky, og ankommer de to første helikopter, der skal til Grønland. Vi har jo altså haft en tur med 6 overnatninger på vejen op for at nå frem, og det passer med, at vi har 2 helikopter, så vi kan støtte hinanden. Der var betænkeligheder både fra Sikorskys side og fra Grønlands side, at det var vist lidt risikabelt at flyve der på den tid. De mente, at man skulle have sendt dem op med skib. Jeg fik da gennemført, at vi kunne udmærke flyve 2 fly, støtte hinanden hele vejen op. Og det gik jo også fuldstændig efter planen. De første på Grønland, der så os, det var folk i Holsteinsborg, der fik lejlighed til at se os flyve forbi på vej ind til Sønderstrøm. Og så sov vi i Sønderstrøm, og næste formiddag fløj vi så til den officielle ankomst nede i Godthåb. Det er jo nærmest trist, men det er jo fantastisk, altså at en helikopter har været så fantastisk anvendelig i så mange år. Det er jo ikke noget, at man støder på ret tit. Den har jo været operativ i langt over 50 år, S-61, så det har jo været en fantastisk helikopter.